ude i byen. Vi vil gerne give mulighed for, at det her materielgård, som er et rigtig attraktivt område tæt på bycentret, at det kan bruges til noget spændende og attraktivt boligområde. Hvor meget vil det indebære for Rønneby? Det betyder, at vi får et helt nyt område, hvor der både kan være boliger, der kan være forretninger. Og jeg tror, at vores udviklingsråd og alle de foreninger, vi har i byen, vil være meget interesserede i at se, hvad det her område bliver brugt til. Det ligger meget tæt på bycentrum, og jeg tror, det vil gøre, at rigtig mange af de aktive ildsjæle, vi har i Vardeby, at de vil være interesserede i at være med i den proces i, hvordan vi udnytter den her materielgård og det her område bedst muligt, fordi det ligger så tæt på centrum. Hvorfor foreslår du lige et højhus? Jeg synes, at Varde mangler et højhus. Jeg synes, vi mangler et rigtig højt udsigtspunkt, hvorfra man kan se ud over den gamle købstad. Og jeg synes, det kunne være spændende, hvis vi kunne få et højhus på den her grund. Vi har også meget andet højt byggeri, der ligger lige i nærheden. Vi har Føtex ved siden af, vi har boligkarrierne ved siden af. Så vi har et område, hvor der er høje huse i forvejen. Og der synes jeg, det vil passe pænt ind at få endnu et højhus på den her grund. Kan borgerne komme med forslag til telefonen her? Ja, det kan de godt. Der bliver lavet sådan en konkurrence, hvor man kan komme med forslag til, hvad man gerne vil, at der bliver brugt på grunden, og hvad der bliver lavet på grunden. Men det er jo klart, at dem, der vi seriøst behandler, det er de mennesker og de firmaer, som kan lave tegninger og forslag til, hvad der kan bygges. Og så vil vi også sige, at hvis man skal vinde den arkitektkonkurrence, der kommer senere, så skal man også kunne udføre det projekt, man gerne vil foreslå, der bliver lavet. Hvornår vil projektet stå færdigt? Det er meget vanskeligt at sige, men jeg tror, at man vil kunne komme i gang med det der hedder projekteringen, en gang i 2010. Og så vil projektet måske være færdigt i 2011 eller i 2012.